Olha as quer. Tere, hva tjofel der? Lav noget. Hold din fucking kæft, man, okay? Lav noget reklame, man. Fuck af, okay? Kom nu fucking gang! Fuck af, okay? Hold din kæft! Jeg laver reklamer, når jeg vil. Jeg fucking fyrer dig, hvis du bliver ved. Godt. Fuck dig. Hej, hvis du godt omkring 20.000 børn hver dag, de er faktisk fucking lort. Lort! Til at gemme sig. Jeg er tre. Du kan ikke se mig.